Velkommen til meditation på Spiritual Alternative Way. Du skal nu sætte dig godt til rette og lukke øjnene. Det er vigtigt, at du holder fokus på dit åndedræt. Træk vejret dybt 3 gange. Hold fokus på dit åndedræt. Lad det være blidt og roligt. Forsøg ikke at ændre det eller kontrollere det. Blot hold fokus på dit åndedræt. Når du holder fokus på dit åndedræt, slapper du mere og mere af i hele kroppen. Du forestiller dig nu billedet af en mark, og på den mark ser du en luftballon. Anstreng dig ikke for at se ballonen, men koncentrer dig om marken. Hvor stor er den? Er der nogle træer omkring? Er der vand i nærheden? Måske en lille sø? Eller måske er der bare nogle grøfter? Går der nogle dyr på marken? Lad dit indre øje rejse frit omkring og betragte alle disse ting. Husk, det er din mark. Du kan se på den, hvad du vil. Begynd nu langsomt at gå hen imod ballonen. Og lad din opmærksomhed samle sig om ballonen og kurven, som er under den. Du gør dig klar til at kravle op i kurven, og har du brug for en stige, så anbringer du blot stigen. Hvilken farve har ballonen? Betragt den omhyggeligt, og farverne vil dukke frem. Træk vejret dybt 3 gange. Når du har gjort det, så stig op i kurven. Kig der omkring. Er der noget i den? Læg mærke til tingene, hvis der er nogen. Du sætter dig godt til rette på det sæde, der er i kurven. Og du holder fokus på det åndedræt og er helt afslappet. Forestil dig nu, at ballonen langsomt begynder at stige. Du mærker fornemmelsen af, at du letter fra jorden. Du mærker sommervinden i ansigtet. Du fornemmer solens behagelige varme på kroppen. Du kigger nu ud over kurvens side og ser landskabet under dig, som du aldrig har set det før. Træer, dyr og huse begynder at få et mærkeligt, legetøjsagtigt udseende. Vejene løber som tynde snore gennem landsbyer og marker. Du kommer højere og højere op. Nu er du for alvor kommet væk, og jorden under dig synes at miste sin betydning, mens den langsomt svinder bort. Der hviler en fuldkommen fred omkring dig i den klare luft, og du begynder nu at føle, at du er en del af universet. At du er et med det. Slap af i det varme solskin og indsug energien fra denne vidunderlige nye verden. Og den vil stimulere og genopfriske dig. Healingsenergierne befinder sig overalt omkring dig. Se energiernes smukke farver
når din egen sindsenergi træder i forbindelse med dem. Din krop vil opsuge de smukke farver som en svamp. Og mærk den gøre det. Bed nu om hjælp til en opgave eller problem, du måtte have. Hvad enten det er fysisk eller følelsesmæssigt. Blot skal du have absolut tillid til, at der er en, der lytter og hjælpen er nær. Når du så føler dig sikker på, at du er hørt, forestil dig, at du langsomt begynder at dale igen. Samme vej, som du kom op. Du vender nu blidt tilbage til jorden. Mens du daler, vil du føle, at du bliver tungere og tungere. At veje, huse, træer og marker bliver tydeligere igen. Lad os selv dale langsomt ned over den mark, hvor din rejse begyndte. Når du er kommet ned, så se dig omkring. Er der noget forandret? Langsomt stiger du ud af kurven igen og mærker græsset under dine fødder. Du går nu hen over marken, og der bliver du hentet af en, du kender. Ballonen forsvinder bag dig, og du har nu afsluttet din rejse og kan igen vende tilbage til dagligdagen.